Er der egentlig, jeg har lyst til at køre shotgun, jeg er ikke så stor fan af at køre shotgun normalt, jeg vil bare gerne have det brugt, fordi det er sjovt. Det er ikke lige mig. Der er ikke en af dig, hvad er det? Det er nok mere... Ja, det er nok mere dig. Jeg kan godt prøve, så kan du tage den her F-tag her. Så, nu hvor du får tilbud. Den er... spændende. Ja, noget mere defensiv spiller. Ja, nu, du har kun et skud med den. Ja, det er så rigtigt. skal den reload. Nå, er I klar? Ja. Kør over bakken. En på vej op i... Hvordan er det? Ingen ens. Der er ikke nogen herinde. Jo, fordi den der UTV, der var herinde, den er væk. Ja. Så må det være på vej ind længe. Jeg fik sgu hoppet af den. Det er dumt. Der er vi skal op til observatoriet. Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open. Ja, det er fandme godt kørt på den. Ramte du ikke noget? Ja, ikke? Vi kan tage den der pommer derovre. Ja, der er kraftigt så mange bots derinde, man. Det er helt vildt. Nej, ellers jeg kan også bare købe os en LTV. Ja, Skal ikke komme på det. Den her, den kan sgu godt nå det op, kan den ikke? Sat. Vi satser sgu. Intel spotted a heavily armored target with a weapons kit. Their location is marked on your tag map. You have execute authority if you so choose. Entering Ultra One. ISR confirms the warlord Al-Nar, codenamed Pyro, is near your location. Vi skal lige passe på, der er folk ikke sagt. Er det en helikopter lige derovre? Ja, det er. Hvor vi er her, så kan vi jo lige så godt. Kan vi køre på den? Ja, det er lige før. Ja, lad os gøre det. Det er godt. Denied area. Stay sharp. Er du med, Gul? Ja, du kommer altid bagefter. Det er altid godt at have en bagtrop. Kører vi? Ja, vi flyver. Ja, det synes jeg ikke nok. Nå, så håber jeg ikke, der er nogen, der plønder det her. Ej, det tænker jeg ikke. Det håber jeg ikke. Det vil fandme også være hurtigt. Ja, der er sgu heller ikke særlig mange, der kender til stedet. Nå, men selv med det sagt, så er der ikke engang særlig mange, der kommer op, jo. Nej, det er nemlig ikke. Ej, der er sgu ikke. Er der noget sådan? Der er ikke... Nej, det går nok. Der er freeplated her. Tag du bare den derovre, jeg har en comms-vest nemlig. Ja, jeg har stealth. Der er ikke engang en rygsæk heroppe, man. Se lige til, hvis en af jer ser den der... hvad hedder nu Scavenger på et tidspunkt, så vil jeg lige tage om, fordi jeg har lige fået Disguise. Ja. Jeg har stadig ikke klaret den quest. Nå, det var rent vagt loot heroppe. Det var da ellers lige, som jeg klagede over, ikke nogen snipers finder af. Det var da satans. Nå, skal vi ud og finde nogen? Ja. Hvor du spørger så pænt, kan vi det godt. Der er en håndbil der, hvor du skal. Og det er nede i The Caves, eller hvad? Jeg synes også, der ligner der folk herovre, ikke? Også, hvis jeg hopper lige af her. Kører nogle plates til os. Nå, du var lige inde på plates.
var sgu da medium der. Sniper der. Det var muligvis. Nå. Det kan ikke betale sig at købe, bare roligt. Jeg har købt et par stykker. Så. Er vi klar? Det er det spil, bare lad 25 plates liggende, føler jeg. Jeg har ikke plads. Nej, det er jeg heller ikke. Det er et problem jo. Jeg købte sådan 38 eller sådan noget, det var... I går der købte jeg 134 til de der polakker der. 134. Der er et X-Fill herovre også, så ja, der kommer nok nogen herovre. Er det ikke for 26.000 plate, eller kroner eller sådan noget? Skal jeg lige hoppe ned og tage den her? Jamen er den ikke nede i... Det er lidt sindssygt. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan tanke et eller andet sted. Så prøv lige at vente med at tage den. Ja. Okay. Jeg tanker lige herovre. Der er hjernedødt mange bots. Ja, der er nemlig. Bare slå dem ihjel. Det skal ikke komme med hjælp. Ja, det må jeg gerne. Shit, der er mange. Jeg tanker nu. Ja. Jeg er langsomt om at tanke. Det er helt vildt. Så har du også god lejlighed til at prøve det shotgun der nu, hvor vi er hernede. Ja, det er rigtigt. Jeg kommer over efter jer nu, hvis I kommer op. Tag kontrakten, og så kommer op. Ja. Yep. Ultra One, that intel confirms an enemy team with high value Eller ude der, ja. AO. We've been contracted to secure it. Marking on your tag map. Yes. Der plejer vi at have nogle drabelige fights dernede. Ja, det er rimelig vildt. Det er altid helvede at fight dernede af. Ja. Og de flyver over mod os, eller de kommer over mod os af. Der er en her. Og jeg kan godt se, at de sidder over på bygningen derovre. Ja, det går næsten for. Jeg lander. Der er en lige der. Der er en lige her. Ja. Ultra One, actual. Target is half a kilometer En arm. Jeg har ham ned med shotgunnen. Ja, der ligger 2 over på taget over en sniper. Squad mate is down. You are taking For... Ja, det kan jeg godt mærke. Jeg blev lige ramt af 3 sniper på en gang. Ham Der her, er en han til et eller har andet også sted, jeg ved ikke, hvor han shotgun. er. UAV in the area. Ja, jeg er død. Jeg kommer over. UAV Ja, jeg dækker. the AO. Ja. De har en joker derovre. Ja, så vær lige klar til Den løb. kommer nu. Den kommer nu. Ja, den kommer. Det, Okay. Jeg ved ikke mod hvem er. Den kommer mod helikopter. Tror jeg. Nej, det De kan er sgu tæt ikke på. være De er rigtigt. tæt på. De er tæt på. Ja. Close, de er meget close, tæt på. Be advised, UAV is exiting the AO. Jeg kommer rundt. Det er fandme vores Kan I høre det danskere, det dansker? mener jo ikke det er. Ja, nu bliver vi nødt til at slå jer ihjel, jo. Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire. Men altså. Gør der en træt. En ud mod sten nord til venstre. Ultra One, a squad mate is down. You Tilbage, are taking tilbage. effective fire. Som Fuck, sagt, så mand. bliver vi nødt til at gøre det færdigt, jo. Ja, nu skal du lige snappe af, mand. Dem har jeg spillet med før. Ja, det tror jeg faktisk godt. Det har jeg. Det er nu, man gerne vil have haft de der 6 teams tilbage, eller 6 mans tilbage, ikke? Ja.
Ultra One, enemy operators have secured your squad mate's tag. We're tracking their location on your TAC map. Vi tager helikopteren nu. Ja. Hvad? Han er... Nej, jeg går lige ud og vender rundt herude. Og de er midt ude i havet nu, de er i skredet jo. Det er formidabel timing. Fuck, man, jeg har ikke engang en skubber. De sidder simpelthen og scanner det med en fucking helikopter. Godt Ej, det forsøgt. var ærgerligt. Ja, det var pisse også. Ej, det var ærgerligt. For helvede. Der er noget pis. Ja, men I skal lade være med at jagte kratduskerne. Jamen for helvede, mand. I kunne også godt have sagt, det var jeg inden. Jeg tror, I skød før I spurgte. Ja. Sådan er det jo altid i det spil her, ikke? Man skal kun engage, hvis man er